vi har jo en ny dag. Vi har onsdag. Og hvad skal jeg lave i dag? Det ved jeg ikke. Jeg har ingen anelse. Så vi må se, hvad vi kan finde på. Nå, men man blev jo en lille smule skuffet i går, da man fandt ud af, at man var nødt til at skrotte halvdelen af sine optagelser på grund af, at lyden den blev forstyrret af alt muligt udefrakommende elektricitet, som strømforsyning og elapparat og alt muligt. Så der var jo utrolig mange optagelser, både fra gågaden og mens jeg var ude på tur, at det simpelthen bare har været nødt til at skrotte på grund af forstyrrelse. Men jeg ved ikke, om problemet er 100% løst. Jeg tror, det er delvis løst. Jeg har skiftet ledningen ud, som åbenbart jo manglede en farlig masse afskærmning til at kunne få optaget uden de udefra kommende forstyrrelser. Så derfor håber jeg lidt, at problemet det er løst. Og at lyden den er forholdsvis ok igen. Jeg kan også se, at der er kommet reklamer. Men det er så først til fredag. Kan jeg også vælge at køre ud med den torsdag. Det har jeg ikke helt besluttet mig for endnu. Så man kan jo sige, at hvis jeg kører ud med den torsdag, så har jeg en forlænget weekend. Det er måske også rart nok. Så ja, vi må jo se, hvad dagen i dag, den kan ellers sådan byde på. Det er jo forresten onsdag i dag. Ja. Og velkommen til min vlog. Så jeg har besluttet mig for, at jeg vil tage lidt rundt, og så vil jeg tage ud og køre lidt, og se om der stadigvæk er nogle forskellige tidspunkter, eller områder, hvor jeg... Der stod en kasse. Eller områder, hvor der er forstyrrelser fra elektricitet. Så jeg tager ud og kører en tur, og så kan det jo være, der et eller andet sted, et eller andet, der giver en kop kaffe. Så ja, afsted. Nå, men en af mine test kommer jeg til at køre på, at om der er nogen forstyrrelser, når jeg kører bil. Og det er det jo forholdsvis hurtigt at finde ud af, det er jo bare at køre lidt og finde lidt. Så ja, vi er afsted. Vi må jo se, om der er nogen, der giver en kop kaffe eller andet sted. Det kunne være lidt, lidt spændende. Må se. Der lader jeg jo ikke til, at der er nogen hjemme, så jeg pakker lige det ud, hvad jeg har i bagagerummet, og så tror jeg, jeg kører videre. Så. Der står Sommersted Ø. Så kan vi vide, om Sommersted ligger på en ø. Går
Det er det, jeg i fagudtryk vil kalde en låge. Nej, sikkert et fint dyr. Ja. Den er godt nok fin, ja. Kontakter har vi også. En hvad nu? Nå, kontakter. Det var noget med kaffe, der skulle laves. Jeg tror nok. Ja, nå. Okay, det er en fix kaffemaskine. Den skal jeg lige studere, den her med. Nej! Skal du sige hej til Lille Mis? Det er så Lille Mis. Og så kommer min favorit. Kaffe. Hvor fanden er kaffe her? Den kommer lige om lidt. Det drypper nu her. Og den skal i deroppe, og så dryppe. Nej, hvor? Ja. Og så får vi hver tur, og så suger vi kaffe. Fedt. Det er det samme, vi laver kaffe. Hvad fanden? Nå. Er der sket noget med kaffe? Ikke nu. Okay. Men det går da gerne lige lidt. Det var simpelthen det præsentation, der skulle til. Jo. Ja. Frosty the Snowman. Ja. Så her sidder vi lige og får en lille kaffe med Tom. Lige præcis. Det er ikke med kort, nej. Nej, ikke dog. Det er kaffe med Tom. Så velkommen til Kaffe med Tom. Særudgave. Nu i sommersted på en ø. Ja. Med voldgrav. Med voldgrav. Den her tøster, der står i sommersted, jamen det er den vej, og så er det en ø. Ja, der står det måske. Så der er kø her, det er en ø. Ja. Er du hos ikke, hvor vi finder? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se det, her drejer der kamera forkert. Så jeg ser, du har håndklæder, har du også? Ja. I runde størrelse. Ja. Det er til at dukke der, hvor det er rigtig vort. Det er, hvor det er rigtig vort. Lige over dråb på. Ja. Ja, hvis du bliver næste her. Ja, så fjerde dråb. Ja. Hvad skal man så sige? Hvor fanden? Der er fuglesang. Så skal vi jo have noget drik. Der er slops i køle. Ja. Der er slot i køle. Der er slot i køle, og der er fuglesang på øvrigt. Og en hund, der er gået nød. Nej. Er hunden bare kød? Nej.
er faktisk ældre i huset. Nogle hunde går. Ja. Så de fleste af dem kan ikke gå. Ni. Jeg ved ikke, det er bare hund. Det er sådan, at jeg besøger med huset. Så det er jo sgu forstændigt. Vi har kigget over en kasse, ikke? Ja. Nej! Jeg har fundet dig. Ja. Det var ham. Og der var jeg dyr. Ja. Så gik jeg et fint dyr. Nej, var den fin. Men larm. Larm, mand. Det gør min optagelse, så jeg lige får lidt tid.